Social gadekunst i Gentofte Kommune er den gode historie, hvor 13 kunstnere, 13 foreninger og 13 forretninger er gået sammen om at fortælle historien om mennesker, der frivilligt engagerer sig i deres lokalsamfund. Jeg har fået til opgave at male et maleri til Gentofte Forældreforening, som du er jo formand for, Susanne. Ja, vi er en forening af forældre, netværk af forældre til børn med særlige behov. Og man kan sige, at det, I har til fælles, det er I jo alle sammen er forskellige. Og det er det, jeg har prøvet at favne i det her billede. Dels at I har nogle børn, I skal gøre flyvefærdige. Der skal bidrage til fællesskabet med de kompetencer, de har. Ja. Så derfor så er der på maleriet her nogle fugle, som symboliserer noget frihed. Og der er nogle pletter, som viser de her svævende og mulighederne og kompetencerne, som vores børn har i nogle herlige farver. Så nu glæder vi os til at præsentere det i fællesskab på udstillingen her snart. Udstillingen Social Gadekunst kan opleves på Jægersborg Allé i Gentofte den 19. til 26. september, hvorefter kunstværkerne kommer på auktion lørdag den 27. september hos Galleri Knud Grote.